for en opgave, I er rykket ud til her? Jamen, vi fik en melding 20 minutter i 6 til morgen om brand i en gård herude ude på Brætstrup. Og ja, da vi ankommer, der er der så brand i to af de tre længer, som man kan se i baggrunden her. Og på ganske kort tid, så spreder det sig også i tagkonstruktionen til den tredje længe her. Nu er der jo meget røg, og man kan også se, at meget af det er faldet sammen. Altså, hvad er alvorsgraden af branden og hvad skal man sige, de skader, der er her nu? Det er klart, det er altid alvorligt. Ejerne har jo haft en hel del indbrud i deres udhusbygninger her. Så for dem er det selvfølgelig alvorligt. Der er ikke risiko for spredning. Det har der sådan set ikke været på noget tidspunkt udover til de tre længer, der er ild i, eller har været ild i. Og så der er ikke risiko for spredning til nærliggende bygninger eller til bevoksningen. Der har heller ikke været nogen mennesker eller dyr i fare. Men for dem, det går ud over dem, der har mistet nogle værdigenstande, der er det selvfølgelig alvorligt. Hvad består opgaven af lige nu? Ja, lige nu er vi i gang med den endelige indsats med efterslukningen. Og det er for farligt for os at arbejde inde i brandtoppen, fordi at murværket er usikkert, tagkonstruktionen er faldet ned, og det er metaltag, der er på alle tre længer. Så vi arbejder udefra og har rekvireret en lastbil med en grab, der kan hjælpe os med at få adskilt bygningen. Og så efterslukker vi simpelthen bygningen bid for bid og bruger den tid, det tager. Og er der et bud på, hvor lang tid det så kommer til at foregå, det arbejde? Ja, altså efterslukningen har været i gang i et par timer nu, og vi er lige knap halvvejs, så et rimeligt bud kunne være klokken 3 eller klokken 4 i eftermiddag, vil jeg forestille mig, at vi er færdige herude. Nu er den bygning lige bag os jo sådan set nogenlunde faldet fuldstændig sammen. Altså er der noget af det, der står til at redde? Nej, det er der desværre ikke. Alt inventar i bygningerne, det er brandskadet, og de installationer, der har været, tekniske installationer, de er også skadet. For så vidt angår bygningerne, så tror jeg også, at murværket det er så beskadiget, at det på grund af varmen og det træk, der er i murværket, når tagkonstruktionen falder sammen, så bliver murværket ydermurene altså også påvirket. Så min bedste vurdering det er, at der ikke er nogen bygningsdel, der er til at redde desværre heller. Sådan helt afslutningsvis, altså hvor stor en opgave er det har været det her i dag? Ja, altså i første indsatsen, der er det selvfølgelig en stor opgave, hvor vi møder med relativt mange styrker herude, for at se, om der er nogle værdier eller nogle dele af bygningen, som vi kan reddes. Det var desværre ikke muligt at lave en standsningslinje, fordi der var ild i hele tagkonstruktionen. Og ret hurtigt, så går ilden også igennem taget på to af længerne. Så vi skal lære relativt hurtigt ned på indsatsen, da vi kan se, at det bliver et spørgsmål om at kontrollere branden, frem for at prøve at slukke den og begrænse branden. Så den første halve times tid eller time, der var det en relativt stor indsats, men hurtigt derefter, så har vi skal lære ned. Ja.